Hej, så YouTuber, velkommen til noget mere Survival Games her på MCSG. Og i dag spiller vi på Maple Mo. Skal kender det ikke Mo? Ja, et eller andet lort. Og vi spiller med Dindon Place MCSG. Ja, han er en lille cancerkid. Selvom han er... Altså han er 15. Så derfor er han... Og ja, jeg kalder sgu Dindon for Dindon, fordi at... altså, D-I-N-G, D-U-N-E. Ham kalder jeg for D-I-N, D-U-N. Men det er fordi, jeg er sprogspasser. Så ja... Ej, det er fordi, jeg har sådan en sygdom med halsen. Ej, det er faktisk ganen. Og så kan jeg sgu ikke udtale G. Eller et S, eller jo. Et S kan jeg. Og jeg har et stensværd. Jamen, jeg har det her. Til mig selv. Til mig selv. Og kan vi lige blokke det så? Ej, okay. Jeg tager ikke noget. Jeg gider ikke blokke det. Der var faktisk en chestplate, jeg godt kunne bruge, men... Så tager du den bare så. Ja, jo. Eller det er så lige bagefter den her. Ja, godt. Ja. Jeg har offret mange subs. Har du subbet til min nye kanal? 8 til 20 OP, jeg har givet til dig. Jeg mangler halv af armor bare. Hold. Det må du ikke have, fordi jeg mangler halv af armor bare til. Jeg er uden for det der hus der. Jeg mangler sådan en chestplate. Fuck, vi kan godt vinde her game. Men jeg vinder også hver game, så det er meget normalt. Det er lort. Jeg kan ikke engang vise dem. Ej, det er 1-10 stats, så ja, det er rigtig lort. Men jeg går heller ikke op i min stats. Eller sådan, måske rimelig meget. Jeg kom stats, hvis jeg 2 gange, og jeg fik plat her for 3 dage siden. Ja, jeg går ikke op i min stats. 1-10 eller under 1-10, så det er okay. Men ellers kan det være stats. Hvad med mig? Okay. Jeg tror godt, du kunne lide mig det nu. Jeg er rigtig ked af det. Jeg kommer over easy. Easy life. Easy, siger jeg til dig. Easy. Ja. Okay. Jamen, så lad det egentlig være med at slå. Har vi kun sådan en, der tager ekstra. Haha. Hvis det finder bedre mormand til dig, og så kan du ikke se det. Der er 12 tilbage. Der fik du lige væk. Ej, lad være, jeg dør. Ikke. Ej, jeg har faktisk 4 liv. Kom med. Går vi midt, når du har sådan et lortevåben? Ej, det er lige værd. Midt. Ligesom dit stamtræ. Jeg har et træ. Nej, der var ikke en skid. Hvis der var noget, så ville du heller ikke få det. Dit fede stamtræ. Der er en herovre. Ja, jeg kunne se ham igennem en væg. Ej, jeg ved ikke om... Godt. Hvor nice. Jeg kan se et name hack. Nil i jorden. Jeg bruger X-ray pack. Ej, okay. Jeg bruger sådan en. Ja, jeg bruger den her. Hvor er du? Var det købt? Han er fuld iron t-shirt. Jeg kan bruge en bue. Hvad lå der, for eksempel?
en fiskestand og en festpligt. Altså, jeg behøver faktisk ikke den der helmet, men det er okay. Og ja, den der play sammen kommer der link i beskrivelsen. Han har næsten 500 sub, så jeg synes ikke, I skal tjekke ham ud. Jeg skal lige give en subbox igen, så. Og så, jeg skal også have et shoutout. Ja. Holder du en pause, eller quitter du? Nej, jeg har ikke engang selv. Oh my fuck. Lang pause, du skulle have, var. Jeg nakker dig næste gang, du rører mig. Er du klar til at teste? Der er faktisk kun 7 spillere. Jeg har næsten intet med cap. What the fuck? Kan jeg få noget food? Tak for de der mad der. De er rigtig taknemmelige. Ej, jeg har faktisk 4 liv. Jeg har kun iron svær. Ikke til. Nej, jeg har 2. Okay, jeg har intet. Og hvis jeg havde en, så må du heller ikke få det. Nu er der 6 tilbage, hvis du spørger. HD. Og ingen mennesker i hele verden kan lide din dumme. Så du alle dem, der skrev på de videoer, at du skulle quit? Det var fejl. Altså, jeg skrev det med 3 accounts. Okay. Han er faktisk god, ham der. Jeg skrev, at du skulle quit med 3 accounts. Ham der han. Nem. Ligesom din mor. Ej, jeg kan ikke booste mig. Min point. Boost. Det var okay. Nu skal jeg ikke have til. At du fik det din fejlende. Jeg min what så? Hvorhen? Det var den. Det var. Nej. Brænd det der. Jeg kan nemlig ikke bruge mine flæsk. Ej, så bruger jeg den. 4 og 30. Ej, der er 5 tilbage. Jeg kan se en. Der. Jeg slog ham lige. Okay, han løber. Han prøver sin FNS. Han kan bare ikke finde ud af det. Han er græk. Jeg ved, hvad der var mega sjovt. Min storesøster, ikke? Hun spurgte mig så, vil du høre en god sang? Ja. Og så viste hun mig den. What the fuck? Ja. Ja, og... Nej! Jeg mente ikke. Jeg er væk. Ja, 2. Må jeg få vinder? Please. Ikke gæmmer. Han det tårer. Kom at min bror. Kom at min bror. Nikker bror. Ej, det er sjovt. Jeg har faktisk det mening. Jeg har lige spist et golden æble. Du behøver sikkert boost som en hest.
Godt lavet. Ham der, han er den bedste MCSG-spiller. Han er vel okay. Jeg kan nemlig ikke klare mig uden af team, så jeg er også lov. Jeg kan heller ikke klare mig uden at få boostet min stats. Så jeg får lov til at vinde det her game. Er det ikke rigtigt, Dindon? Jamen det er bare godt. Så fik jeg lige godt boost. Ham der, han. Det var sgu ikke KS den her gang. Mig og Dindon, vi er gode venner. Jeg er langt borte i en stand. Det skal lige være. Jeg er flashet der. Jeg gør den her. Det var lige ved at sætte dig i FNS. Fucking skiller FNS. Der vækker jeg lige Dindon. Timers. Vi timers. Vi er sådan uger. Jamen ham her, han løber da egentlig bare på det. Ja, han løber. Han kan bare ikke noget. Han er okay. Han er faktisk rimelig noget. Så bogskræmmer han. Det er faktisk rigtigt der. Men det er også fordi vi spiller på sådan et rock map. Den her video, den kommer helt til at hedde DINDON. Oh my fuck, ham her, han F. Fuck. Løb, den der. Godt lavet, godt klar. Go, løb. Jeg er low. Fuck. Vi skal have den her. Du har et gap. Bare gap, hvis der. Nej, det er ikke bare gå all in. Mate. Det er da ikke min skyld. Endnu. Ja, det er bare. Nej. De går to ind. Hvorfor fuck går jeg to den der? Gør du? Der kommer en bag. Jeg kommer til den, jeg er på vej. Jeg er 10 næsten. Godt refill, skal vi gå? Skal jeg gå? Jeg går for at hjælpe dig, for jeg er en rigtig sød ven. Nice lave. Han er i vand, jeg påskriver ham. Og mit gear, det er helt rødt. Jeg fik Katniss. Katniss is OP. Yes. Ej, okay. Godt, der kunne også to tilbage. Ja. Nej, han er mig nok, så please. Så min stats ikke fucked. Please do. Ja. Tusind tak fordi I gik med. Husk at tjekke Dindon ud. Kan vi få 6 likes på den her video? Ej, okay. 5 likes. Så vil jeg blive rigtig glad. Tusind tak fordi I gik med. Hej.